Velkommen til dans. I dag er det jo marts måned, så vi tager lige marts og noget om Munch, Kai Munch. Måske har du hørt den her sidste år, men den bliver vi nødt til at have, fordi den har en sang fra Kai Munch om 1. marts. Og i dag er det så den 2. marts 21. Marts måned er opkaldt efter Mars, altså den romerske krigsgud. Og i marts måned sejrer lyset over mørket, altså lyset kommer tilbage, og den mørke vinter er på vej væk. I marts vågner naturen efter vinteren, der begynder at komme blomster op i haven, og i marts smelter sneen. Det er den jo så allerede. Og smelteverbet, det tager vi lige. At smelte. Jeg smelter. Jeg smeltede. Og jeg er smeltet. Ikke har, men er smeltet. Og det er isen, der er smeltet. Den bliver til vand. Det kan også være chokolade, man smelter. Eller andet, som er fast, som så bliver til noget flydende. Det er at smelte. Og et andet verbum, som vi skal have til vores sang, er at gennembryde. Noget, der kommer igennem. Her har vi en lille ukrudtsblomst, der har gennembrudt asfalten. Altså noget, som er hårdt, som der alligevel får lov til at komme noget opad. Jeg gennembryder, jeg gennembrød, og jeg har gennembrudt. Og vi ser D'et her. Det går fra at være det bløde D i at gennembryde og bryder i nutid, brød i datid. Men i før nutid er den er det et stumt D, gennembrudt. Det er kun T'et, man hører. Og et andet verbum, som også er et substantiv, altså at plante. Jeg planter. Jeg plantede, og jeg har plantet. Det er, når du sætter en blomst i haven, som har jord på sig, så planter man. Hvis det kun er det lille frø, så sår man. En plante kræver, at der er en blomst eller en plante, man kan sætte i jorden. Så det her er altså at sætte blomsten i jorden. Og så kigger vi på planten som substantiv, altså en ting. En plante, planten, to planter og alle planterne. Og T'et her bliver typisk udtalt som et D, et hårdt D, planterne. Planter, planten, plante. Man kan godt sige til, men typisk vil man sige det som et hårdt D, fordi vi er lidt dovne i Danmark. Så har vi vores marts månedssang, og det er en meget kendt sang i hele Danmark. Det er en meget smuk sang, og den handler om den her lille blomst, den blå anemone, som han har flyttet og plantet ned i et nyt sted. Hvordan det smelter hans hjerte. I kan jo høre hele sangen, og teksten kommer også med der på det lille filmklip. Men vi kan lige læse det første vers her. Hvad var det dog, der skete? Mit vinterfrosne hjertes kvarts må smelte ved at se det den første dag i marts. Så vores ishjerte, det smelter. Det var hårdt som kvarts, altså sten. Men han er blevet overrasket. Og hvad var det, der skete? Men nu sker der noget, og det er så den lille blomst. Hvad gennembrød den sorte jord?
og gav dem med sit søblå flor et stænk af himlens tone. Den lille anemone, jeg plantede der i fjor. Så i fjor, det er altså sidste år, der plantede han en lille blomst, en lille blå anemone. Men han vidste ikke, om den kunne overleve, men det gjorde den. Den kom igen, og så kom den op gennem brød. Jeg husker, det var det der, kom igennem den sorte jord. Og så kom den med noget blåt farve, et stænk. Tut. Det er de der pensler, der lige laver sådan en maleplet. Et stænk af blåt, ligesom himlen er blå. Man kan tone, det er også i farver, det er ikke bare i musik. Men det kan også være en farve fra himlen. Så den kom med lidt blå prikker. Ja, så han bliver bare meget glad. Prøv at høre den, og prøv at synge med, den er meget smuk. I fjor er altså sidste år, og hjertet der smelter, det betyder, at jeg kommer til at elske. Først var der is, men nu er jeg kommet til at elske. Så har vi Kai Munk, ham som skrev den her sang. Han var præst og digter og dramatiker. Digter er jo så en, der skriver digte og sange. Og han er dramatiker, betyder han skriver skuespil til teateret. Han kommer ned fra Lolland, der blev han født. Og det var den 13. januar 1898. Så døde han ved Silkeborg, hvor han var blevet præst, den 4. januar 1944. Og hvis I tænker 44, så er det 2. verdenskrig. Og det er også noget af det, der har gjort Kai Munk meget kendt, fordi Kai Munk var modstandsmand. Altså kæmpede imod nazisternes styre. Han var meget tydelig og meget synlig. Og folk sagde, pas på, du er for tydelig, de kommer efter dig. Så han fik et godt råd, de gav ham et tip, skynd dig at gå under jorden, altså bliv gem dig væk fra samfundet. Men Kai Munk ville ikke gemme sig væk, han ville kæmpe åbent og blev derfor også likvideret af Gestapo. Altså Kai Munk blev dræbt af nazisterne. Og så ville nazisterne have, de kom fra Tyskland, de ville have danskerne til at tro, at det var de selv samme folk, altså den danske modstandsbevægelse, som havde dræbt ham. De lagde en lille sæde ved ham, hvor der stod den gule sæde ude til højre. Du svin har alligevel arbejdet for Tyskland. Det troede danskerne ikke på, fordi at det er dårligt dansk. Alligevel har ikke to eller, og du siger ikke du svin, men siger dit svin. Så der blev de opdaget på grammatikken. Det er godt at kunne sin grammatik. Der kommer nogle vokaler fra vores lille sang her. Vi tager lige først lydene. I, E, E, A, A, O, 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 U, I, Ø, Ø, Ø. Ja, så forfra. I for lille, en lille blomst. E for vinter, vinteren er slut. E for smelte. A for hjerte, hjerte. A for marts måned. O for Lolland, altså der han kom fra, Kai Munk, Lolland. O for frosne, altså når det fryser, så er det frossent. Og her havde han et
frosne hjerte, skrev han. O for jord, altså grunden, hvor blomsten kommer op fra jorden. U, jeg har gennembrudt. Det var blomsten, der havde gennembrudt jordens hårde overflade. Y, at gennembryde her i at-form, infinitiv, bliver det altså bryde, og så i før nutid har gennembrudt. Ø for søblå, altså blå ligesom søen, som vandet. Ø for anemone, blomsten. Og til sidst, at gøre. Vi kigger lidt på inversion. Husk, når vi har tid eller sted først i sætningen, så skal vi have verbet straks efter på andenpladsen. Så tiden, det kan godt være to ord, eller tre ord måske, eller bare et. Det samme gælder sted, det kan også være et, to, tre ord, måske mere. Men de tæller for én blok, og så bagefter kommer verbet. Så i marts smelter sneen, så verbet smelter kommer lige efter tiden. I maj blomstrer træerne. Blomstrer er verbet. Det kommer lige efter tiden i maj. På Lolland blev han født. På Lolland er jo så nede syd for Sjælland. Der har vi Lolland og Falster. Og der blev han født. Det er altså et sted. På Lolland stedet. Og så derefter vores verbum blev. Blev født. Blev. Og til sidst, i Danmark synger vi sange. I Danmark er et sted, synger er verben. Her er der en lille dialog fra et af de skuespil, som Kai Munk har skrevet. Og skuespillet hedder Ordet. Og der er to personer her, som taler. Du har mor. Og så har du sønnen, som har forelsket sig i den forkerte. Oh no. Så A, det er moren, der taler. Du har da ikke gået hen og forelsket dig i skrædderens Anne? Så svarer sønnen. Jo, det har jeg. Er der noget galt i det? Moren siger. Nej. Men det var den aller værste, du kunne finde. Moren siger altså, at det var den dårligste, det dårligt valg. Men der var ikke noget galt i det. Det er ikke forkert, men det er måske upraktisk. Men det har han altså gjort her. Du har da ikke gået hen og forelsket dig i skrædderens Anne. Jo, det har jeg. Er der noget galt i det? Nej, men det var den aller værste, du kunne finde. Konfliktstof igennem mange generationer, hvem børnene falder for. Og falde for er jo at blive forelsket i.